Okay. Du må hellere gå op og holde øje med det, skat. Jeg skal nok vise dig billederne. Ja, men der er jo ikke nogen til at holde øje med tingene deroppe. Længere ud, Tony! Han kan gå på den, det er i hvert fald. Det går rigtig godt. Ej, hvor er han super. Sådan. Jeg ville ønske, at jeg kunne zoome noget mere med det. Kan jeg ikke. Så kommer han svømmende her. Yes! Ser skide godt ud. Keep on going. Efter en strandløve, det er godt det der. Spræl lidt med armene. Ja. Var det så slemt? Okay, jeg stopper filmen nu. Smil lige. Okay. Den røg jeg også lige med. Ej, nu ryster jeg, fordi jeg griner. Okay, så kig lige på mig. Kig herhen, Tony. Kig op. Ja, sådan. Der har vi badehund, og så giv et smil.